Hej og velkommen til Outside TV. I dag skal vi se på den nye Jetboil Flash. Den nye Jetboil Flash har selvfølgelig nogle nye features. Den er blevet hurtigere og så videre, men en af de features, jeg rigtig godt kan lide, det er faktisk den nye brænder hernede. Indeni ser den som ganske normal ud. Den har de der 2,6 kW, 9000 BTU, men det der er det nye fede ved den, kender kan jo se det allerede, det er den her måde, den er lavet på hernede. Det gør den rigtig meget lettere at ligesom sætte koppen på og tage den af igen. Så når den står og koger, det kender I, ja, der har den i hvert fald, så er det altså noget lettere at bare sætte fingrene her og så tage den af. Det hernede bliver ikke varmt. Det gamle, der skulle du ligesom finde ud af de der 2 spinkle punkter, hvor du kunne holde på og så få den af, og det, ja, jeg kan sgu lige så godt indrømme, jeg brænder mig også på den. Så det er ret fedt det her, det gør du altså ikke nu. En anden ting ved den er, at den kun er 100 sekunder om at koge en halv liter vand, det skal vi nok prøve her senere. Og så er den lidt mere lukket hernede, men det er stadigvæk ikke nok til at få den til at ramme andre, f.eks. windburnerne og så videre. Så der er altså stadigvæk, hvad man siger, muligheder for at gøre den her lidt bedre. Men ellers så er flashen jo, som vi kender den. Der er det her system foran, hvor at når vandet koger, jamen, så bliver den her helt orange. Der er håndtaget og så videre, og det her sleeve coveret rundt om, det er altså fint nok, så du kan holde på det, når det har kogt. Du får selvfølgelig lidt varme fingre, men du brænder den mindst ikke på det. Ellers er der ikke så meget. Pistotænderen hernede er stadig det samme. Der har vi jo også set andre producenter, der har forsøgt at lave noget bedre, men det skal jo siges, at i hvert fald mine erfaringer med Jetboils piso er, at det er i hvert fald nogle af de bedste til at lave den, så den vil virke i noget tid. Den her har vi haft i 8 måneder, og jeg har faktisk, ja, hvad kan man sige, rettet lidt på pisoen hernede. Men den kører altså stadigvæk, men skal vi ikke bare se at få kogt noget vand. Den er 100 sekunder om at koge en halv liter vand. Det er jo 1 minut og 40 sekunder. Det er sådan set en okay tid. Vores rekord er jo 1 minut og 29 sekunder på et andet system, hvor vi havde blandet nogle forskellige producenter. Så det er faktisk slet ikke særlig dårligt. Det er klart, at den er ikke blevet mere gaseffektiv, kan man sige. Så det er ikke fordi, du sparer gassen på det. Men det fortæller os bare, at den er lidt mere rough i det, altså også i forhold til vejr og så videre. Den skal sgu nok komme nogenlunde op og koge. Der er nogle tidspunkter, hvor den ikke kan, men det skal vi nok vende tilbage til. Lad os se at få afmålt. Jeg har taget 1 liter med her og prøver at ramme en halv liter. Der er jo indeni er der også et mål på en halv liter, så det er ikke så svært. Så det passer nok meget godt. Yes, jeg har sgu ramt meget godt. Det er jo klart, at det er en svejseflamme, der står ud hernede, så det vil sige, at det er jo ikke en, du kan lave mad på eller andet. Du skal droppe tanken, du skal heller ikke lave popcorn eller noget. Den her kommer til at smage af det resten af levetiden. Kog vand på den, det er det. Lad være med andet. Den har jo dobbelt op på effekt hernede, de der 2,6. De plejer at være på cirka de der 1,3 kilowatt. Det gør jo også, at den larmer lidt mere. Det er jo ikke sådan en hyggelig lille hvisken at vågne op til om morgenen. Den væser altså noget. Ja, der er også allerede damp, der kommer op her. Hold da kæft. Til os, der godt kan lide kaffen hurtigt om morgenen, så er den måske ikke helt dum. Ja, men mine damer og herrer, så er der kogende vand. Op. Skal jeg lige huske at skrue den rigtige vej. Hold da kæft. Det gik godt nok hurtigt. Altså igen, forholdene i dag er jo også til, at du kan lige så godt have testet den hjemme på køkkenbordet, ikke? Og det fortæller os jo ikke særlig meget om den. Vi har som sagt haft den i 8 måneder, og lad os lige se, hvordan det gik i vinters, da vi prøvede den. Jamen, vi skal jo selvfølgelig også teste Jetboil i nogle andre forhold her. Vi er i Sydsverige. Der er minus 10 grader, og det er ganske smukt vejr, må man sige. Sådan der. Det er jo ikke lige lavet til de her forhold, så vi vil nok få et andet billede. Forholdene er jo, at gasdåsen der har stået ude hele natten. Så det vil sige, at den er jo rigtig kold. Vandet er hentet ned fra søen af. Men man kan jo høre her, at vinden påvirker den. Men man kan jo sådan set bare bruge ens hånd som afskærmning på, så virker det lidt bedre. Det er klart, man vil jo ikke stille sine brænder her fuldstændig ubeskyttet. Sådan en flot vintermorgen her. Det er isen, man kan se i baggrunden, ikke? Det vil man selvfølgelig ikke gøre.
Man kan jo fx tage gassen ind på maven, ikke? Og varme den der, hvis man har lyst til det i minus 10 grader. Så begynder vi efterhånden at være tæt på. Man kan se det der berømte Jetboil-system derinde. Det er røde her. Det er jo klart, at der er brænder, der vil have performet noget hurtigere. Men igen, forholdene, vand ude fra søen, halvtom gasdose, mere end halvtom. Og den har stået ude hele natten, men altså, vi er meget tæt på at være der nu. Og så kan man sige, okay, man fik der vand, altså. Jeg tror faktisk, den lige har kogt. Ja, men se nu der. Vand der koger på jetboilen. Det lykkedes. Det tog godt nok lang tid. Det er ikke, det er ikke en rekord lige i dag i hvert fald. Men det virkede. Så altså til sidst med lidt ninja tricks, så fik vi den altså til at koge i minus cirka 10 grader. Det er klart, havde vi haft en anden gas med, der var til 4 sæsoner, så ville den selvfølgelig have klaret det hurtigere. Og til Jetboils forsvar, kan man sige, så skriver de også kun, at det er en 60-sæsoners brænder. Men så er det jo meget godt, at man kan få den op at koge med lidt ninja tricks alligevel. Nu sagde jeg jo, at den kun kunne koge vand. Det er måske også løgn, fordi man kan jo faktisk købe de her coffee press til Jetboil stadigvæk og lave stempelkaffe i potten her, ikke? Og det er faktisk udmærket. Det tager ikke smag. Jetboil-flasken her vejer 371 gram. Det er en lille smule mindre end den gamle. Det har måske også noget at gøre med de her materialer, man har sparet en lille smule på, og der kunne det måske have været rart, hvis de bare havde beholdt dem. Altså om den vejer 371 eller 400 gram, det er jo stort set ligegyldigt, når vi er hernede. Det er i hvert fald ikke, fordi du kan slæve særlig meget mere chokolade med på den bekostning. Men altså udmærket brænder. Den er i hvert fald forbedret i forhold til den gamle flash, og det er jo ikke dårligt. Så er du fan af den, så vil du bestemt også være fan af den nye Jetboil 2018. Det var det hele. Tusind tak, fordi du så med.